velkommen til den her video. I dag kommer vi til at se en af mine venners base i Stille Brainrot. Og hvis han gerne vil sige noget, så vil han gerne det. Også senere i den her video kommer vi også til at se min base, som er på min mors account, fordi jeg skal til Rebirth. Så ja, here we go. Og så også bagefter den her video, når jeg har set den. Så husk at give den et like og et subscribe. Og skriv noget i kommentaren, hvad for en der er bedst. Skriv Adam noget i kommentaren, hvis det er hans, her er den første. Eller skriv Mathias, hvis det er den anden. Here we go. Den her har jeg fået af en. Og den har jeg stjålet. Dem her har jeg stjålet af en af mine venner. Og så går vi herned. Så har jeg købt dem her, alle dem her. Og så købt dem, købt. Yes. Og nu kommer vi til at se min, og nu er det bare lige her. Skal jeg gå hen til din? Og så han holder bare lige kameraet. Og så kan han lige vise dig lidt mere af basen. Jeg kan ikke finde noget. Kom til det. Velkommen. Nu viser jeg min base. Her er min base, der er kun et, fordi jeg har kun et lag. Her er min base. Den der har jeg købt. Den har jeg også købt. Den har jeg også købt. Og den har jeg også købt. Og den her har jeg også købt. Det er min base. Hvad for en base synes I er bedst? Skriv noget i kommentarfeltet. Og husk at like og subscribe.